Jeg har fået tilsendt en reklamevideo, eller en video her fra Instagram, hvor en sundhedsfaglig virksomhed tilbyder ultralydsscanninger som en vejledning til, hvordan kvinder kan mindske afstanden mellem sine delte mavemuskler ved et korrekt opspænd. Flere har spurgt til mine tanker omkring den her video, så her kommer de. Jeg kan egentlig godt forstå, hvis der er nogen sundhedsfaglige, der synes, det her er interessant. Jeg tror, det taler til vores hang til at skulle nørde i vores fag. Men et vigtigt spørgsmål i det her er bare, hvem har gavn af den her nørderi? Har det nogen reel positiv indvirkning for kvindernes dagligdag og sundhed på en lang bane at få sådan en session? Ligesom med alle mulige andre hjælpemidler og apparater, så handler det selvfølgelig om, hvordan man benytter dem. Og ikke mindst, hvad den sundhedsfaglige siger undervejs. Men jeg kan godt frygte, at det her det blot bliver endnu en måde at tjene penge på delte mavemuskler på. Og hvis den påstand er ny for dig, så har jeg skrevet en artikel om det her tidligere. Du finder den på min hjemmeside. Jeg tror også, det potentielt set kan blive endnu en fremgangsmåde, hvor den sundhedsfaglige på en eller anden måde skal sige god for, at træningen er korrekt. Hvilket i bund og grund er unødvendigt, når vi ved, at bevægelse og træning generelt kun har en positiv effekt på mødernes sundhed og funktion. Ligesom det har for alle andre. Derudover så er der ikke noget evidens for, at en bestemt fremgangsmåde eller en bestemt aktivering kan mindske afstanden mellem de delte mavemuskler på den lange bane. Og sidst, hvad bidrager det egentlig med på sigt, at kvinder lærer at aktivere korrekt, mens de ligger på ryggen på en brix, hvis vores overordnede mål er at få kvinderne ud i den virkelige verden, hvor de kan bevæge sig forhåbentlig bekymringsfrit og lige præcis som de har lyst til? For det burde jo egentlig være det, der er formålet for sundhedsfaglige.